Europas energiudfordringer består af tre elementer. For det første så er vi ved at løbe tør for olie og gas, og derfor skal vi overgå til vedvarende energikilder. For det andet så skal vi forurene mindre og nedsætte vores CO2-udslip, så vi kan skabe bæredygtigt klima for vores planet. Men samtidig så skal vi som det tredje møde det store behov, der er for fossile brændstoffer i dag. 78% af Europas energiforbrug dækkes af fossile brændstoffer. Det stiller store krav til industrien og til forskere om at finde nye olie- og gasforekomster og optimere indvinding af olie og gas fra allerede kendte felter. Og det er det, vi skal snakke om mere om i dag. Men først skal vi lige have helt styr på, hvad fossile brændstoffer i virkeligheden er. Fossile brændstoffer er det, vi kender som olie, naturgas og kul. Og for at få dannet fossile brændstoffer, så kræves der to ting. Den første ting er, at vi skal have bevaret organisk materiale. Organisk materiale, det er materiale for levende organismer, f.eks. planterester fra træer og anden vegetation. På billedet her ser vi tørv, som indeholder planterester fra planter, der har vokset i en mose. Når tørv bliver trykket hårdt sammen, altså udsat for høj tryk og høj temperatur, så kan det omdannes til kul. Organisk materiale kan også være på form af havlevende organismer, f.eks. alger eller plankton. Når plankton dør, så vil det falde ned på havbunden og blive aflejret, og hvis der her er iltfattige forhold, så kan det organiske materiale i plankton blive bevaret. Og når det organiske materiale bevares i et jordlag, så får vi dannet det, som vi kalder en kildebjergart. Og det er for kildebjergarten, at olien og gassen senere kan dannes. Det næste, vi skal bruge, det er, at vi skal have omdannet det organiske materiale til olie og gas, eller til det, vi kalder hydrokarboner. Og hydrokarboner, det er en fælles betegnelse for molekyler, der består af kulstof og brintatomer. Og hydrokarboner, det er sådan nogle lange kæder af kulstof og brintatomer. Og den korteste kæde, eller den korteste hydrokarbon, er det her, vi kender som metan, og den består af et kulstofatom og fire brintatomer. Metan er en kort hydrokarbonkæde og derfor også meget let, og den findes på gasform. Går vi hen og ser på de mellemlange hydrokarbonkæder, så optræder de på væskeform, og det er for eksempel benzin, som er vist her, og diesel. De helt lange hydrokarbonkæder, de består af rigtig mange kulstofatomer, og de vil optræde på mere eller mindre faste, optræde som mere eller mindre faste komponenter. For eksempel er vist hernede plastik. Det vi henter op af jorden, det kalder vi råolie, og inde i råolien der er der en blanding af mange forskellige slags hydrokarboner. Og når vi så tager råolien ind på raffinaderier, så kan vi destillere råolien, så vi får de forskellige produkter ud. For eksempel benzin, diesel og plastik. Men for at den her omdannelse af det organiske materiale til hydrokarboner kan ske, så kræver det særlige betingelser for kildebjergarten. Den skal udsættes for høje temperaturer og højt tryk. Og det kan den blive, hvis den bliver begravet i jorden under andre jordlag. Når kildebjergarten, som er illustreret ved det sorte lag her, kommer ned i en dybde på 2-4 km, så vil temperaturen i kildebjergarten være omkring de 100-150 grader. Og man siger nu, at kildebjergarten befinder sig i olievinduet, fordi det er i det her temperatur- og dybdeinterval, at kildebjergarten primært genererer olie. Man siger også, at kildebjergarten her er moden. Tilsvarende så kan kildebjergarten være overmoden, hvis den er blevet så varm, at den kun genererer gas eller de helt lette hydrokarboner. Og endelig så kan kildebjergarten være umoden heroppe i det her interval, hvis den er så kold, at den ikke er begyndt at omdanne det organiske materiale til olie eller gas endnu. Når olien og gassen er dannet fra kildebjergarten, så vil det begynde at bevæge sig op mod jordoverfladen. Og undervejs så kan det fanges i det, vi kalder en oliefælde. Og det er fra sådan en oliefælde, at vi mennesker vi kan hente olien op til jordoverfladen. Det jordlag, som olien og gassen samler sig i, det kalder vi for et reservoir. Og over reservoiret, der skal der være et forsegnende lag, som stopper eller forhindrer olien og gassen i at smutte videre op til jordoverfladen. Menneskeheden har stort set altid udnyttet fossile brændstoffer. Startende med let tilgængelige forekomster af f.eks. tjære, som dannes, når råolie siver op til jordoverfladen.
Når man ser på udviklingen af Europas fossile brændstoffer i form af olie, naturgas og kul, så var det første, der blev udnyttet kul. Og det hænger sammen med, at kul kan udvindes ved ret simple metoder, og så er det nemt at transportere. Man har beviset for, at man udnyttede kul allerede tilbage i oldtidens Grækenland, og romerne udnyttede i løbet af det 2. til 4. århundrede mange af de kulforekomster, som vi finder i England. Men det helt store spring for kulminedriften kom med industrialiseringen omkring år 1750. En af forudsætningerne for industrialiseringen var nemlig, at der var tilgængelighed af kul til brug i dampmaskiner. Efterhånden så begyndte man at interessere sig for olie og gas. Man havde fundet oliefelter på land i Europa. Helt tilbage i 1859 fandt man et oliefelt i Nordtyskland. Men anderledes sløjt så det til med efterforskningen til havs, som man ellers i andre dele af verden var ret langt med. For eksempel i den meksikanske golf, der startede man efterforskningen af olie og gas allerede umiddelbart efter 2. verdenskrig. Men det var først omkring 1960, at man begyndte, at olieindustrien begyndte at interessere sig for olie i Nordsøen. Og således blev den første boring efter olie i Nordsøen foretaget i 1964 på britisk sektor. Men den her boring, der var desværre tør. Det vil sige, at den fandt ikke hverken olie eller gas. Den første boring, der faktisk fandt olie, blev foretaget i 1966, og den var dansk og udført af A.P. Møller Mærsk. Den gik ned i det, vi i dag kender som feltet Kraka. Men fordi at olien den strømmer ret langsomt i Kraka, så blev det her felt ikke det første, der kom i produktion i Nordsøen. Det var derimod Ekofiskfeltet, som vi finder på den norske del af Nordsøen, og det kom i produktion i 1971, kun 2 år efter, at det blev opdaget. Produktionen af olie fra Nordsøen den toppede i 1996 og udgjorde dengang 9% af verdens olieproduktion. Ser vi på energiforbruget i Europa, så kan vi se, at for de 27 EU-lande, der dækkes 78% af energiforbruget af fossile brændstoffer i form af olie, naturgas og kul. Og kun 9% dækkes af vedvarende energi. Sammenligner vi med Danmark, så selvom vi har en større andel af vedvarende energi på 19%, så fordi vi ikke benytter os af atomkraft, så skal de resterende 81% altså dækkes af fossile brændstoffer. Og det betyder, at vi i Danmark og i Europa har en høj afhængighed af olie og gas og kul. Går vi ind og ser på det, vi kalder selvforsyningsgraden, som beskriver i hvor høj grad et land selv kan fremstille den energi, det har brug for, så er Danmark sammen med Norge de eneste 2 lande i Europa, der er selvforsynende med olie og naturgas. Og det betyder, at Europa som helhed er afhængig af import af olie og naturgas fra ikke-europæiske lande, og det har stor betydning rent energipolitisk. Og derfor så består Europas energiudfordringer af flere elementer. For det første, så skal vi overgå til vedvarende energikilder, der vil ikke blive ved med at være olie og gas i al evighed. Og dernæst, så skal vi nedsætte vores CO2-forbrug, eller vores CO2-udslip, og vi skal forurene mindre. Men samtidig så må vi også erkende og møde det behov, der er for fossile brændstoffer, og vi skal sikre vores forsyningssikkerhed. Og de her udfordringer, de stiller mange krav til industrien og til forskerne, om blandt andet at finde nye olie- og gasforekomster, og om at optimere indvinding for allerede kendte felter, altså øge det, som vi kalder indvindingsgraden. Og indvindingsgraden beskriver, hvor meget af den olie, der er nede i jorden, som vi rent faktisk kan hente op til overfladen. Den gennemsnitlige indvindingsgrad for de danske oliefelter ligger i dag på omkring 26%. Det vil altså sige, at kun godt en fjerdedel af den olie, der er nede i jorden, kan vi rent faktisk producere. Så hvis I måske har hørt nogen sige, at Nordsøen er ved at løbe tør for olie, så er det altså en meget stor overdrivelse. Der er masser af olie dernede, vi kan bare ikke få den hentet op endnu. Men der er sket rigtig mange tekniske landvindinger inden for det her med at øge indvindingsgraden de sidste årtier. Blandt andet er man begyndt at kunne bruge horisontale boringer, som gør, at man har et meget større område, man kan suge olien ind fra. Man arbejder også med at stimulere produktionen af olie kunstigt, for eksempel ved at pumpe vand og gas ned i reservoirerne, så vil skubbe olien frem mod produktionsboringen. Og endelig så arbejder man også meget med at
og kunstigt opsprække reservoiret, som gør, at olien nemmere kan flyde hen til boringen. Et andet krav er, at vi skal sikre en større succesrate i vores efterforskning af olie og gas. Succesraten kan meget simpelt beskrives som den andel af boringer, der rent faktisk finder olie og gas. For Danmarks vedkommende ligger succesraten på omkring 44%, og det er faktisk ret højt og over gennemsnittet sammenlignet med andre europæiske lande. Her på Aarhus Universitet der arbejder vi meget inden for området nye reservoirer og det fænomen, vi kalder sandstensintrusioner. Og sandstensintrusioner det er intrusioner af sand, og de kan sammenlignes med vulkanske intrusioner, der dannes, når magma bevæger sig op igennem jorden. Sandstensintrusioner de kan dannes, hvis sand kommer til at opføre sig som en væske. Og det kan det gøre, hvis der kommer olie og gas ind i sandet og gør, at det sandet kommer under for højt tryk. Og når sandet så er på den her væskeform, så kan det meget nemt remobiliseres. Og under remobiliseringen, så vil det skyde sig op i overliggende jordlag. Og derved så kan man skabe nye sandstensreservoirer, som kunne være potentielle oliefælder. Men en anden egenskab er også, at sandstensintrusioner kan forbinde før isolerede sandnæmer, og det kan også i nogle tilfælde være med til at øge produktionen af olie og gas. Her ser vi en seismisk linje, som er et vertikalt profil af jorden. Det vil altså sige, at vi kigger på jorden set ind fra siden. Og den her linje den viser et stykke af den danske undergrund, hvor vi er nede i en dybde fra 1 til 1,5 km cirka. Og hver af de her linjer de repræsenterer en lavgrænse mellem forskellige jordlag. Og vi kan se, at heroppe i toppen der ligger jordlagene sådan nogenlunde parallelle, og det gør de faktisk også hernede i bunden. Men når vi kigger ind i den centrale del af billedet her, så kan vi se, at vi har for eksempel en grænse, der kører op og ned, den bugter sig, og der er meget topografi på. Vi kan se her er skalaen, det her det svarer til ca. 100 meter, så det er altså ret høj topografi. Samtidig så kan vi også se, at vi har nogle refleksioner, som vi kalder dem, der krydser ind over her og ligesom forstyrrer den normale vandrette lagdeling. Og de her refleksioner, det kommer fra sandstensintrusionerne. Og da de her intrusioner blev dannet, så skød sandet altså op sådan ud til siderne, og samtidig med så løftede det den overliggende pakke af jordlag op, så vi fik dannet det her topografi på den her overflade. Og som sagt, så er de her sandstensintrusioner, de kan godt være ret store strukturer. Dem her, de kan være op til 150 meter høje og op til flere kilometer i diameter. Men vi har set tegn på, at de her intrusioner, de er dannet i forbindelse med olie- og gasmigration. Og det er her, at det her studie, det bliver rigtig interessant. Det her kort, det viser det område af Nordsøen, som hører til Danmark. Herinde, der har vi Jylland, og her har vi så den del af Nordsøen, der er dansk, og med forskellige strukturelle elementer. Den røde firkant her markerer det område, hvor vi har fundet sandstensintrusionerne i. Alle de danske olie- og gasfelter, de ligger ude i det her område, som vi kalder centralgraven, og op langs med den her kanal, som hedder Sirikanalen. Og den kildebjergart, der har genereret olien og gassen i de her felter, det er en 145 millioner år gammel jurassisk organisk rig lersten. Men problemet med det her område, det er, at den kildebjergart ikke eksisterer her. Og derfor så betragtes det her område er mange som uinteressant, fordi man ikke tror på, at der er dannet olie og gas i det her område, hvilket jo er en forudsætning for, at vi kan finde oliefælder derude. Men vores studie af sandstensintrusionerne indikerer, at der muligvis er blevet dannet olie og gas i det her område, og derfor kan et studie som det her være med til at anspore olieselskaberne til at lave flere undersøgelser i det her område, og måske på sigt kan det ende op med, at vi finder nye olie- og gasfelter her. En anden helt vigtig ting, når man skal gå ind og øge succesraten af sine efterforskninger, så er det, at man kender sin kildebjergart, at man ved, hvor den er henne i det bassin, man undersøger, man ved, hvor modet den er, og hvor meget olie og gas den er udskilt. Og normalt så karakteriseres kildebjergarter ud fra boringer, hvor man kan tage prøver op og analysere dem i laboratorier. Men problemet eller ulempen ved boringer er, at de er meget dyre.
En enkelt boring, den kan nemt koste over 100 millioner danske kroner, selvfølgelig afhængig af, hvor dyb den skal være, og om den bliver lavet på land eller til havs. Seismiske data, som var det der vertikale tværsnit af jorden, som vi så et eksempel på lige før, de er noget billigere at indsamle, og så dækker de meget store områder. Og man har her på det seneste fundet ud af, at den seismiske hastighed i Kilebjergen, altså den hastighed, hvormed lyden bevæger sig i Kilebjergen, den ændres alt efter, hvor moden kildebjergarten er. Og det kan vi se på den her figur. Vi har en umoden kildebjergart her, og en moden kildebjergart her, og så vil hastigheden stige. Og vores mål er, at vi vil udnytte det her til at se, om vi kan lave en metode, der kun ved hjælp af seismiske data kan karakterisere kildebjergarten, dens udbredelse, dens modenhed, og hvor meget olie og gas, der er genereret fra kildebjergarten. Og hvis det lykkes os at lave sådan en metode, så vil den være meget anvendelig for olieindustrien, specielt i områder, hvor det er meget dyrt at bore, og hvor man måske ikke ved så meget i forvejen. Og det kunne fx være områder som ud for vestkysten af Grønland. Det sidste, vi skal komme ind på i dag, det er det der spørgsmål med, hvor længe er der egentlig olie og gas til nu? Vi ved alle sammen, at vi på et tidspunkt løber tør for olie og gas, men hvor lang tid er det egentlig, det drejer sig om? Og når man skal svare på det spørgsmål, så kan man blandt andet gå ind og se på, hvornår vil produktionen af olie toppe på verdensplan. Og den her figur viser forskellige scenarier for, hvornår man mener, at det vil ske. Og alt afhængig af, hvem man spørger og hvordan man regner det ud, så er der selvfølgelig forskellige scenarier. Og som I kan se, så graferne har toppunkt forskellige steder, men overordnet set, så kan vi konkludere, at om 10-25 år, så vil produktionen af olie have toppet på verdensplan. Og i princippet herefter, så vil der opstå mangel på olie. Man kan også gå ind og sammenligne de opgjorte oliereserver med den aktuelle produktion. Og når man sammenligner de to tal, så vil man få et mål for, hvor mange års uændret produktion af for eksempel olie, der er til nu. Og gør man det, så kan vi se, at for Europa, der drejer det sig om ca. 22 års uændret produktion af olie fra nu, mens det på verdensplan er omkring 46 års uændret produktion af olie fra nu. Men så skal man også huske på, at de her tal, det er altså ikke statiske tal. I takt med, at vi hele tiden gør nye olie- og gasfund, og vi hele tiden bliver bedre til at øge indvindingsgraden, så stiger den samlede mængde af oliereserver, og det vil selvfølgelig også gøre, at de her tal, de vil stige. Men det slutter heller ikke med den konventionelle olie. Når vi for eksempel ser på naturgas, så er der en noget længere tidshorisont, der siger omkring 150 års uændret produktion af gas fra nu. Og der er stadigvæk rigtig meget kul at indvinde os. Og man er også blevet god til, eller man arbejder meget med at udnytte ukonventionelle kilder. Det kan fx være det, vi kalder skifergas og tjæresand, og man bliver bedre og bedre til at producere fra reservoirer, der ligger dybere og dybere nede i undergrunden. Og altså det her reservoir, som er udsat for ekstrem høje tryk og ekstrem høje temperaturer. Så i dag der står vi altså over for en omlægning af vores energisystem til vedvarende energikilder. Samtidig med, at efterspørgselen til fossile brændstoffer er større end nogensinde før. Og derfor er det vigtigt, at vi stadigvæk arbejder med fossile brændstoffer på universiteterne. Og ligeledes så er olieindustrien i dag i en rivende udvikling for at opfylde de behov, som verden i dag stiller til energi og specielt til fossile brændstoffer.